Og der er selvfølgelig vand og sodavand og sandwich kommer der så også til os, ikke også? Godt lov til at byde rigtig hjertelig velkommen alle sammen. Det er rigtig dejligt at se, at I har valgt at bruge en lørdag eftermiddag og lidt aften på at hjælpe os med at få de her 12.000 mennesker godt i land på Sjælland. Er I klar alle sammen? Ja! Godt, tak for det! Efter hver kilometer. Så kan jeg fortælle, at efter Henrik Jørgensen går ud på bro, der kommer Kasper Skov, og så er det Niels Peter Nielsen på løbet 3. plads. Det er Jesper Andersen på 4. plads. Det er Ekan Sjæle. Løbet Lillebælt halvmarathon, og knap en 8 siden, der lagde han rigtig hårdt ud. Og på løbet Jesper Andersen, Team Hekkenberg Sport. Og så indtil videre, så har vi her i løbet 2011 både Henrik Jørgensen ind som vinder, og Kasper Skov på løbet vinder. Det er Henrik Jørgensen, mine damer og herrer. Det er Thomas Skov, TV2. Her blev en tid af. Det er mange løber og opvarmning til Lotto på Sjælland. Ja, det er gratis. Vi siger tak til Chris McDonald, kære publikum. Der var 26 minutter mellem de startende løbere. Vibeke Hansen. Tak for Storebælt Sverige. Tak for det at starte på det tredje af slagten. Ja! Der er det jo det aller